Er du klar over det? Vi skal jævnligt installere en Windows Server. I øjeblikket så er det Windows Server 2019, der er den, der er mest brugt. Og hvordan gør man egentlig det på den nemmeste og den rigtige måde, i hvert fald ud fra mine erfaringer? Ja, måske har du netop lige gjort en USB-nøgle klar med Windows Server 2019 billedfilen på eller ISO-filen på, så du er klar til at installere Windows Server 2019. Har du brug for hjælp, ja, så se med her, hvor vi sammen vil gennemgå, hvordan vi installerer Windows Server 2019. Vi vil se på det ud fra en virtuel maskine, som er Hyper-V, det der findes på alle maskiner, men om den er virtuel, fysisk, eller du bruger et andet virtualiseringsmiljø, ja, det er det samme. Så se rigtig godt med. Her har jeg min USB-nøgle, som jeg har brugt Rufus til at lægge en ISO-fil på, og nu vælger jeg til at installere min server, som jeg har stående heroppe. Det er en Think-server, så jeg tager min USB, sætter i et ledigt USB-stik, vender den selvfølgelig rigtigt, sådan. Så tænder jeg for den, og det er vigtigt her, at når jeg har tændt for den, at jeg så hurtigt er over på tastaturet, for at vælge, at jeg vil starte fra USB'en. Så jeg tænder og går ned på tastaturet, og her finder jeg så min F12-tast. Og den begynder at trykke på tryk, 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 tryk. Og så kommer jeg til det her billede. Der kan være en timer på, så det kan være en god idé lige at køre en gang op og ned. Hvad er det, jeg ser her? Ja, her kan vi se, at der er et SATA. Så det vil sige, at her kan jeg altså boot fra min harddisk ved hjælp af Legacy, det vil altså sige den gamle BIOS-metode, eller ved hjælp af den nye UEFI. Det jeg er interesseret i, det er at finde en, der hedder USB eller USB-key. Her passer det med den, jeg faktisk kan putte i, det er nemlig den model, der hedder Kingston Data Travel version 3.0. Her kan jeg så igen vælge mellem at boote i Legacy Mode, altså gamle BIOS Mode, eller UEFI. Hvis du har set min tidligere video omkring klargøringen af USB-nøglen her, ja, så ved du, at der stod i den sidste advarsel, at vi skulle være opmærksom på, at det var en UEFI. Så jeg bruger min piltaster på tastaturet, for jeg har ikke nogen mus. Jo, jeg har den godt nok, men den duer ikke til noget. Så jeg bruger piltasten, og nu trykker jeg ned, og ned, og ned, og ned, og ned. Og så står her nede i bunden også, at jeg skal bruge pil op og ned til at vælge mit valg. Og hvad står der så til sidst? Ja, der står, at jeg skal bruge Enter for at Enter Setup. Enter, ja, det er egentlig min almindelige retur-knap. Så jeg trykker på Enter, og så går den i gang. Og her skal jeg igen være lidt hurtig på aftrækkeren. Nogle gange så vil den skrive her allerøverst et eller andet med, at for at boote, så skal jeg trykke nu. Det gør den ikke her. Her siger den simpelthen bare, at den begynder at load files. Så nu er jeg egentlig i gang med at installere operativsystemet. Og vi ser videre, hvordan det rent faktisk gøres. Og jeg kan se også, at den loader mine filer, ligesom hvis jeg vil have installeret USB. Så nu er der bare at vente. Maksimerer bare lige vinduet, så jeg virkelig kan se, hvad der sker, så I også kan se. Det første blev jeg mødt af, det er nogle forskellige valg. Og det er sådan, at Windows Server 2019, ja, den fås i forskellige udgaver, eller forskellige sprog. Og den, jeg har downloadet, ja, den er engelsk. Så jeg har kun engelsk at vælge imellem. Min tid og valutaindstilling eller valutaformat kan jeg godt ændre til andre ting. Så det vil jeg gerne vælge til dansk, så min tid står ifølge en dansk standard. Mit keyboard og input metode, altså hvordan ser mit keyboard ud, hvor er tasterne placeret henne? Ja, det betyder noget, fordi at hvis jeg vil skrive nogle forskellige tegn, som du på et dansk keyboard kan se, der ligger givne steder, så kan det godt være, at de på et andet keyboard, altså fra et andet land, ligger andre steder. Så er det vigtigt at vælge, hvilket keyboard layout, som jeg rent faktisk bruger, så det matcher den, jeg har. Det keyboard, jeg sidder med, det er så det, vi vil kalde et nordisk keyboard, hvor min Æ og Ø, ja, der har jeg faktisk flere forskellige farver, og det er simpelthen fordi, at den er nordisk, så den virker i alle nordiske lande. Men jeg har valgt, at sproget, jeg vil installere, altså den måde, jeg sådan skal
bruge mit operativsystem senere, ja, det er engelsk. Min tidsformat skal være dansk, og jeg har et dansk tastatur. Godt, jeg klikker på næste, og så siger den, vil du installere nu, eller vil du reparere min computer? Jeg vil ikke gå i detaljer med, hvordan den her reparerer fungerer, men det giver lidt sig selv, at hvis jeg på et tidspunkt ønsker at reparere den, så kan jeg altså bruge mit installationsmedie til at reparere en Windows. Jeg vil installere den, så jeg trykker på Install Now. Ja, jeg får videre setup is starting, og i det hele taget kan installation være en lidt tidskrævende affære, hvorfor mange virksomheder de bruger forskellige andre automatiserede metoder til det her. Godt, det var ikke så slemt. Som tidligere nævnt i min tidligere video, ja, så er det en evalueringsudgave, jeg bruger. Og hvis du har den rigtige udgave, du har købt og betalt for, ja, så vil der jo her stå, hvad det er for en udgave. Jeg kan vælge min standard, og det har noget at gøre med licensen, om jeg vælger standard eller jeg vælger datacenter. Datacenter, det er sådan mere til, hvis jeg vil lave flere virtuelle maskiner, og den har en masse andre ting. Det vil jeg ikke komme ind på her. Se din licenser, hvilken en du har købt, og hvad for en det så er, du vil installere. Jeg har 2 forskellige udgaver at vælge imellem for hver af de her 2. Jeg har min standard, og så min evaluation, og så har jeg en desktop experience. Og desktop experience betyder egentlig, at jeg får mit fulde desktop, jeg får min startmenu, ligesom jeg er vant til fra et hvilket som helst andet operativsystem. Hvorimod den her nede, hvor der ikke står desktop experience, ja, der får jeg altså bare en lille kommandoprompt, og så skal jeg ellers administrere min server via PowerShell. x86, der står herude, betyder egentlig, at det er en 64-bits operativsystem. For nemheds skyld vælger jeg en desktop experience, så jeg har min startmenu og i det hele taget kan navigere ligesom på en almindelig Windows 10 maskine. Godt, jeg vælger min standardudgave i en desktop og siger next. Der er selvfølgelig en licensbetingelse, selvom det her det er en evaluation. Vigtigt at få den læst grundigt igennem. Og når du har læst den igennem, og du vil være bundet af den, ja, så vælger du at acceptere og siger næste. Så kommer den og siger, vil du opgradere din Windows installation, altså hvis du har en anden version. Typisk vil man starte installationen fra operativsystemet, hvis man vil opgradere. Så det er yderst sjældent, man vil bruge den. Derimod så vil vi bruge den, der hedder Custom, som hedder Install Windows Only Advanced. Når jeg har klikket på den, ja, så kan jeg vælge, hvilket drev jeg gerne vil installere den på. Her har jeg kun én harddisk. Du kan også blive mødt heraf, at du slet ikke ser nogen harddisk. Det vil du typisk opleve, hvis du kører noget forskellige RAID, altså hvor du har flere diske, der bliver sat sammen til én disk og sådan nogle ting. Så vil det være nødvendigt for dig at bruge den her, der hedder Load Driver, og så på den måde få hentet de driver ind, så du rent faktisk kan se disken igen. Her er det jo et virtuelt miljø. Jeg har kun den ene disk, så det er ikke noget problem. Jeg kan godt vælge her at dele den op i forskellige partitioner, altså i forskellige lavkagedele, men jeg kan rent faktisk også for nemheds skyld blot sige, jamen jeg vil vælge den her, hvor der er en masse uallokeret, altså unallocated space, og så klik next, så vil installationsprogrammet selv lave de rigtige partitioner. Så jeg klikker på next, og så skulle den gerne begynde at gå i gang. Vi kan i hvert fald se, at der er kommet et timeglas, så det er sådan set et godt tegn. Ja, nu går den i gang med at kopiere filer, gør dem klar til installation af ekstra features, den installerer opdateringer, og så vil den rydde op til sidst. Så vi spoler lige videoen et stykke frem, så vi ikke skal sidde og vente på det. Så er det lige før, at vi er ved at være der, og den beder sig selv om at blive genstartet, og det er så nemt. Hvis man ikke gør noget, ja, så vil den selv genstarte, og som vi kan se her, tæller den ned.
Og så gik den i gang med at genstarte. Den besked her, press any key to boot from CD, den skal vi passe lidt på, for man skal for alt i verden ikke trykke på en tast her. Hvis man gør det, ja, så starter man egentlig installationen forfra, og det ønsker vi på ingen måde. Så hold fingrene fra tastaturet, når den efter genstarten kommer med den her besked. Nu går den i gang med at installere driver og i det hele taget finde ud af, hvor den er henne, og om lidt så kommer den med en besked om, at den gør tingene klar. Så det tager altså et stykke tid endnu, og den vil højst sandsynligt også genstarte en eller flere gange, før den er helt færdig med at installere. Som vi kan se, så er det services, altså tjenester. Nu er det enheder, den skal prøve at finde ud af, hvad der er. Altså plug and play enheder, som den skal installere driverne for. Den gør tingene klar. Og lad os se, hvad der ellers sker. Og som vi netop kan se her, så begynder den så at genstarte en af flere gange måske. Og her gælder det igen. Lad nu være med at trykke på en tast for at boote fra CD eller DVD. Men lad den blot fortsætte stille og roligt. Godt. Nu er den sådan set kommet så langt, så den beder om en adgangskode, altså et password. Den skriver selv, at det, den har brug for, ja, det er en adgangskode til den indbyggede built-in administrator account, som jeg kan bruge til at logge ind på den her computer eller den her server. Her siger den, at det er en computer. Det bliver jo til en server efterhånden. Jeg vælger et password, og husk nu at vælge et stærkt password, men også et, du kan huske. Den skal skrives 2 gange for at være sikker på, at den er korrekt. Og hvis du gerne vil se den, så kan du trykke på den lille knap her. Det vil jeg ikke gøre, så kan I jo se min kode. Men det kan du gøre for at være sikker på, at du har skrevet det rigtigt. Her er det igen vigtigt at med sproget, fordi hvis dit keyboard layout står forkert, ja, så vil du rent faktisk taste noget forkert, og så er det ikke den kode, du tror er. Så meget vigtigt, at dit keyboard layout står rigtigt. Kontroller eventuelt med den her lille øjehover, at det er den kode, du taster. Så siger vi finish. Og nu siger den så, at nu er den klar til at logge ind med administrator. Så jeg angiver den kode, jeg lige har valgt. Og så er jeg egentlig logget ind i løbet af et øjeblik. Selvfølgelig afhængig af, hvor kraftig en maskine det er, jeg har installeret det på. Så det var egentlig, hvordan man installerer det. Som vi kan se her, så er der forskellige indstillinger, der lige skal sættes op, når jeg logger ind på den første gang. Så det må jeg lige lade den have lidt tid til, mens den viser sort skærm. Og jeg skal ikke blive bange over, at det lige tager nogle minutter ekstra. Og jeg kan nu se, at nu er den pænt logget ind, og den er egentlig klar til at blive konfigureret, for den har jo ikke nogen konfiguration overhovedet. Men det skal vi se på i en af de efterfølgende videoer. Hvis du er lidt i tvivl om, hvordan du får lagt sådan et operativsystem over på en USB-nøgle, så se i videoen her, hvordan det gøres. Og ellers så husk at abonnere på kanalen, så du kan følge med i fremtidige videoer. Tak fordi du så med.